måske en masse ting. Ja, der bliver stort postyr. Han sejler ud på havet med vennen Rafael. De kommer ud for lidt af hvert på livets karusel. Kæmpernes kamp, første del. Jeg hedder Dr. Lemuel Gulliver. Som alle andre videnskabsmænd er jeg fascineret af verden, og det var denne fascination, der fik mig til at begive mig ud på en lang sørejse. Da jeg ikke er sømand, blev jeg nødt til at finde mig et mandskab. Derfor skete det, at jeg mødte kaptajn Pritchard og hans første styrmand, Carter. Bare duften af havet får mit hjerte til at banke, Carter. Ja, kaptajn. Hun ser så dygtig ud, synes de ikke, kaptajn? Jo, så sandelig. Kom. Lad os sikre os, at vi er klar til at sætte sejl. Vores passagerer kan ankomme når som helst, kaptajn. Ja. Jeg må jo indrømme, at jeg blev overrasket over at modtage Dr. Gullivers brev, hvor han bad om at rejse med os. Jeg troede, videnskabsmanden kun var interesseret i ting i reagensglas. Antilope er stolt over at have sådan en gentleman ombord. Meget stolt. Men der er én ting, jeg ikke er stolt af. Rafael, du ødelægger ikke så meget som én ting til. Jeg vil, kaptajn Pritchard. Stol tryk på mig. Så pas dog lidt på, knægt. Pas på. Hey, er der ikke en eller anden, der vil tænde lys? Så rolig. Vil det ikke nok hjælpe mig? Tak skal de have. Jeg hedder Gulliver. Dr. Lemuel Gulliver. Og skulle det være en anden gang? Hvis jeg havde ødelagt endnu en kikkert, ville kaptajnen være blevet rasende. Du skulle måske have bare lidt mere tillid til kaptajnen. Vi mænd har jo alle sammen været drenge førhen. Jeg er sikker på, at kaptajnen ikke har glemt... Hvorfor alle dine elendige spand bundvanden? Jeg vil ikke have dig ombord på mit skib længere. Hvad er det, der får dig til at vælte vores gæster om kul? De må være den højdærede Dr. Gulliver. De skal ikke tage den med mig, kaptajn. Jeg var bare bekymret for drengen. Der er så sandelig meget at være bekymret for. Forstår de, doktor? Rafael er bare en ulykke, der venter på at ske. Igen og igen og igen og igen. Sæt så den kikkert ned, før du også ødelægger den. Når han nu ikke har noget i hænderne, kunne jeg godt bruge lidt hjælp med min bagage. Men kun hvis de kan undvære ham så længe. Nu skal de bare høre, doktor. Jeg kan undvære lille Rafael for altid. Er der noget galt med dine ører? Hørte du ikke, manden bad om din assistance? Gå ned til hans vogn og hent hans bagage. Jeg kan godt sige dem, Dr. Gulliver. Deres bagage kommer ud på en farlig færd i hænderne på Rafael. Det er et mirakel, hvis den dreng klarer turen hen til vognen og tilbage. Hold så op med det pjat og kom i gang, knægt! Og hvad er det, du finder så morsomt, Jonas? Synes du, andres ulykke er morsom? Fortsæt arbejdet! Vil I være så venlige at gøre klar til at sætte sejl, herr Carter? Straks! Javel, straks, herr kaptajn. Ja, Dr. Gulliver. Når vi først har sat sejl, har vi tid til at lære hinanden bedre at kende. Jeg har hentet taskerne, herr kaptajn. Rafael vil vise dem til deres kahyt, doktor. Mange tak. Det er den vej, doktor. Og husk nu, ingen ulykker, Rafael. Javel, kaptajn. Så er vi der næsten. Det er lige her. Rafael! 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 Er du kommet noget til? Hvad synes du om mit fald ned ad trappetræk her, doktor? Det var flot. Du kunne måske lære mig at gøre det en dag. Det ser sjov ud. Ja, det er populært ved fester. Hvad? Skal vi prøve at finde min kahyt? Det er lige ned ad de her trapper. Før an. Og så begyndte vores rejse. Og det gjorde mit venskab med min meget muntre og unge kahytsdreng også.
Raphael viste sig at være en fremragende kammerat på min rejse. Langt bedre end den opfarende kaptajn William Pritchard. Når vi er kommet godt væk fra land, når jeg er ude på Atlanterhavet, sætter vi en sydvestlig kurs for at komme over til Kanarieøerne herovre. De plejer da at være her. Hvor er de blevet af? Tillad mig at vende kortet om for dem. Sådan. Der er et eller andet skvadderhoved, der er byttet rundt på mine kort. Nå, hvor er de så? De ligger nok stadig på hylden. Jeg kan dårligt vente med at få fingre i den skyldige doktor. Og jeg er sikker på, at det er Raphael. Tror de ikke, at de er lidt for hård ved drengen, kaptajn? Overhovedet ikke. Jamen, Raphael kan da ikke have skylden for alt, hvad der går galt på skibet. Det er jo umuligt. Umuligt? Nu skal jeg vise dem, hvad der er umuligt. Den unge mand har flænset et sejl, ødelagt kompasser, molestreret roret ikke blot en gang, men hele to gange. Han har smidt frisk mad ud i den tro, det var affald. Lad os se. Han har sat ind til gabysen, der har lavet kaffe. Kan jeg gøre det mere tydeligt? Den dreng har skabt mere ravage end selv den mest ondsindede orkan, man overhovedet kan sejle ind i. Raphael hører måske bare ikke hjemme på et skib, kaptajn. Han er også en plage på landjorden. Siden de viser så stor interesse for Raphael, burde jeg måske fortælle dem lidt om ham. Hans far og jeg er gamle venner. Før Raphael kunne ødelægge alt i sit hjem, bad faren mig om at tage ham med et stykke tid, og nu hænger jeg på ham. Jamen, jeg synes da også, det er virkelig ædelt af dem at dele deres utrolige livserfaring med drengen, kaptajn. Ja, jeg har måske nok et blødt hjerte, Dr. Gulliver. Men lyt til mit råd. De skal ikke komme for tæt på den lille orkan. Nå, men vi skal vel også fortsætte arbejdet. Okay. Lad os nu se. Her har vi kortet. Nå, først sætter vi kurs mod Kanarieøerne, og de må hellere bede om godt vejr hele vejen. Nu skal jeg bare have den her bakke hen til kaptajn skal hytte, uden at noget går i stykker. Og så siger han, åh, sikke dog en god kahytstreng du er, Raphael. God aften, herr Adam. Hvordan har de det? Fint. Sig til, når du er gået forbi, knægt. Alle er bange for at være i nærheden af mig, når jeg har nået hænderne. Jeg bliver nødt til at vise dem, at de alle sammen tager fejl. Der er lige et par trin tilbage. Okay, herr Adam. De kan roligt komme ud nu. Jeg vil ikke være i nærheden, når du taber kaptajnens middagsmad. Tag det roligt. Jeg taber den ikke. Det var godt nok tæt på. Jamen dog, jeg klarer den. En røgte! Jeg troede lige, jeg klarer den. Hvad er det dog for et postyr? Raphael! De skal ikke være bekymret for mig, kaptajn. Jeg slår mig overhovedet ikke. Du vil ikke sige det samme, når jeg er færdig med dig. Er der noget galt? Alt er i den skønneste orden herude. Hvordan står det til derinde, doktor? De ser meget blege ud. Jeg tror, det er fordi skibet ruller så voldsomt. Efter et stykke tid vil den vugge dem i søvn. Raphael, tag Dr. Gulliver med op på dækket, så han kan få en mundfuld frisk natteluft. Og bed kongen om at sende mig noget middagsmad. Og ryd så op efter alt det der svineri. Jeg vil, kaptajn Pritchard. Jeg er virkelig ked af, at I har det dårligt, Dr. Gulliver. Sikke et spild. Okay, Dr. Gulliver. Det er den vej. Hey, du må hellere se dig lidt for. Jeg ser mig altid for, doktor, men jeg falder alligevel. Nu har jeg det meget bedre. Der er ikke noget som den friske havluft, der kan blæse ens problemer. Hey! Det er anden gang i dag, du redder mit liv, Dr. Gulliver. Mine herrer, I må hellere gå under dæk nu. Der er vist en storm på vej. Jeg har kun set det her en gang før. Vi får vist en ordentlig en fra nordvest. Kom med, doktor. Vi må vist hellere gå nedenunder. Hvad er en fra nordvest, Raphael? Det er en storm, der kommer fra nordvest. Den værste slags storm. Thank you.
holde skibet på rette kurs, og... Jeg er bange for, at vi mister skibet, kaptajn. Lasten er ved at knække. Raphael, kaptajn Pritchard, er der nogen derude? Jeg ved ikke, hvor længe jeg drev omkring på havet som et stykke drivtømmer. Jeg besvimede af skille gange, men blev klar igen. Men så var der kun mørke. Af en eller anden grund var skæbnen mig nået i. Jeg blev skyllet i land på en ukendt kyst. Jeg var bevidstløs i flere timer, før jeg endelig vågnede op til det mest utrolige, jeg nogensinde havde set. Han er ved at vågne, Dr. Flim. Vi kommer lige i tide. Selvfølgelig kommer vi her i tide. Takket være mine fantastiske beregninger. Jeg beregnede simpelthen bare den tid, det ville tage, før eksemplaret ville genvinde bevidstheden. Simpel matematik, forstår du. Jeg er vist ikke i en position, hvor jeg kan tillade mig at stille spørgsmål, men vil nogen fortælle mig, hvor jeg er? Du er i Lilleput. Hvad? Og jeg er opfinderen af oxyrebet. Og hvad er det så? Det er det, der binder din krop fast, kæmpe. Eller skulle jeg sige kæmpe krop? Se selv, oxyrebet er så stærkt, du ikke kan undslippe. Tak for velkomsten, og slip mig så løs. Vil du så holde op? Jeg er Dr. Flem, hører du? Men jeg kan virkelig ikke bevæge mig, doktor. Nej, ikke når du er bundet med oxyreb, det er sikkert. En fantastisk opfindelse. Tillykke, Dr. Flem. Rebet har en helt utrolig brudstyrke. Nej, umuligt. Hvordan kan et uhyre som dig kende til et udtryk som brudstyrke? Fordi jeg også er videnskabsmand, Dr. Flem. Tillad mig at præsentere mig selv. Lemuel Gulliver. Vil du virkelig have mig til at tro på, at du er videnskabsmanden? Og formentlig også en stor kunstner? Halløjsa! Hvad er dog det for en skrækkelig larm? Min kone. Hej, Lina. Det er sandt, Folia. Utroligt! Forslag, min kære. Hvor mange gange har jeg sagt til dig, at du ikke må forstyrre mig, når jeg arbejder? Kan I nu sætte jer ind i vognen og køre hjem, så jeg kan arbejde videre? Det der er mere end arbejde, Flem. Kan du ikke se, at det er en fantastisk opdagelse? Ja, mor har ret. Og far, kongen slår dig til ridder, når han opdager, at du har fanget din helt egen kæmpe. Slå ham til ridder, det er jo absurd. Folia, du er stadig en fjollet lille pige. Hør nu her. Kongen vil insistere på at gøre din far til greve, hvilket selvfølgelig gør mig til greveinde. Og hvad bliver jeg så? Selvfølgelig en grevette! Det vil gøre dig til datter af den adelige greve og grevinde i byen Lilleput. Jamen, jeg vil have min egen fine titel. Far, lov mig nu, at jeg får min egen titel. Lille, så hold op. I hvert fald så længe, jeg finder ud af, hvad jeg skal gøre med kæmpen, nu hvor jeg har opdaget ham. Nu foretager dig intet! General Snorkel, hvilken stor og uventet ære. Fodtjusen, giv mig min trappe. Goddag til dem, Dr. Flem. Og nu skal de træde til side og overlade fangen i militærets retsmæssige varetægt. Det er et eksemplar, der tilhører videnskaben. Forkert. Det væsen er trussel, og den har jeg tænkt mig at tage mig af, doktor. Flyt kæmpen hen til stenbruddet. Javel. Men det er jo min mand, der har opdaget ham. Ja, det er sandt. Og jeg vil godt udtrykke militærets taknemmelighed. Du kan beholde din dumme taknemmelighed. Jeg vil være adelig grevette. Og du er sikker på, at kæmpen ikke kan slippe fri, kaptajn Bitter? Ja, fuldstændig, general Snorkel. Oxyrebene besikret et for et, herr general. Flot arbejde. Fortsæt blot med operation transport. Dr. Flem virkede meget vred over, at vi tog kommandoen over kæmpen, general. Flem? Hvem tager sig af, hvad Flem siger? Pokkers også. Her får du chancen for at præsentere kongen for noget virkelig vidunderligt en gang i livet. Og så lader du den bølle til general Snorkel stjæle den for næsen af dig. Du har ret, forslag. Du ville sikkert være blevet forfremmet og fået flere penge. Men jeg er jo allerede direktør for de videnskabelige studier. Og vi bor i det her dejlige hus. Vi klarer os jo sådan set godt nok, Fosla. Jeg skal nok bestemme, om vi klarer os godt, Flemme.
Den der kæmpe kunne have gjort os betydningsfulde, far. Og hvis du tjener flere penge, vil jeg være nede i butikkerne lige nu og købe nyt tøj, i stedet for altid at have de samme gamle balkjoler på til slotsfesterne. Ja, fugl, jeg er søde pige. Det er rigtigt, hvad I siger. Og hvis kæmpen virkelig er videnskabens mand, så er der begået en stor uretfærdighed. Åh, søde løjtnant Mini, må jeg ikke nok tale med kæmpen et lille øjeblik? Åh, Folia, kæmpen er vores fanger, og jeg har ansvaret for ham. Og jeg troede, du ville tage mig med til høstballet på slottet i næste uge. Mener du virkelig, at du vil tage mig med til ballet, hvis jeg lader dig tale med kæmpen? Ja, selvfølgelig vil jeg det, Mini. Du ved godt, at jeg altid godt har kunne lide dig, ikke? Det vil nok ikke gøre noget, hvis du bare snakker med ham et øjeblik. Skal jeg gå med og beskytte dig? Min fars oxyreb skal nok holde ham bundet. Bare smut med dig, Mini. Jeg skal nok sige til, når jeg er færdig. Er du virkelig videnskabsmand? Ja, men gør det nogen forskel? Det betyder meget for min far, og hvis det betyder meget for ham, betyder det meget for mig, herr Kæmpe. Jamen, hvordan skulle det hjælpe mig? Det skal du få at se. Hvad er det, du gør? Jeg løsner bare rebene. Jeg ved ikke, hvor den lyd kom fra, men jeg må hellere kigge efter. Ja! Vi bliver nødt til hurtigt at finde et sted, hvor vi kan skjule dig. General Snorkel tror, du er farlig, og man kan ikke vide, hvad han finder på. Du er da ikke farlig, vel, Kæmpe? Mine venner kalder mig Gulliver. Vi må hellere få dig ud af byen, Gulliver, og hen til et sikkert sted, jeg kender. Lad os komme afsted. Efter dig, Folia. Jeg må vist hellere indberette Folia, som forræder mod Lilleput. Der røg vores aftale. Forsler har bare at kende vejen til det der hemmelige gemmested. Forsler, er du sikker på, at du ved, hvor Folias hemmelige gemmested er? Ja, Flim, jeg har jo sagt, at jeg ved præcis, hvor vi kan finde Folia. Kan turen ikke gøres lidt mere behagelig? Bare vent til at få fingre i det pigebarn. General Snorkel, jeg forstår virkelig ikke, hvorfor min datter har gjort det her. Men jeg vil sætte stor pris på at få et øjeblik alene med kæmpen, når vi finder ham. Militæret skal nok klare det nu. Det er jo lige præcis det, jeg er bange for. Der findes masser af kløfter som den her i Lilleput, Gulliver. Der er ingen, der finder os her. General Snorkel og hans hær vil være mindst 100 år om at finde den her kløft. Og selvom de finder den, vil de ikke kunne finde mit hemmelige gemmested. Jeg sætter pris på al din hjælp, Folia, men jeg kan jo ikke blive her for evigt. Det skal du heller ikke. Jeg er sikker på, at kongen vil mødes med dig, når mor og jeg har fortalt om, hvor sød og rar du er. Og mor kan være meget overbevisende. Ja, jeg har hørt hende. Alt skal nok blive godt igen, Gulliver. Bare vent og se. Forsler, er du sikker på, at det her er din datters hemmelige gemmested? Ja, jeg er fuldstændig sikker på, at det er det rigtige sted, din store bøffel. Tror du, jeg nyder at blive kastet rundt i denne kongelige ubekvemmelighed? Kaptajn, få mændene til at omringe kløften og afskære samtlige flugtveje. Ja? Sådan, general. Hva? Flim, kom tilbage, din forræder. Han er taget afsted for at advare kæmpen. Vi har en hel familie af forrædere. Hvor våger du at kalde min mand en forræder? Ja. Jeg skal vise dig, hvem der er forræder. Tag den og den her. Nå, du må hellere tage ind før. Folia! Far, hvad laver du her? Der er ikke tid til forklaringer, Folia. General Snorkel ser i hælene på mig, og de kan være når som helst. Du bliver nødt til at komme ud af kløften. Tak. Jeg skal aldrig glemme nogen af jer. Vi vil heller aldrig glemme dig, Folia. Og fortæl mig så, hvad der fik dig til at slippe kæmpen fri, i Folia. Ser du, far? Til at starte med var det, fordi jeg var vred over, at general Snorkel prøvede at stjæle din opdagelse fra dig. Men så lærte jeg Gulliver bedre at kende. Jeg tror faktisk slet ikke, han er en ond person. Ja, jeg tror, jeg ved, hvad du mener, Folia. Og jeg er enig. Hvad er det? Forsvind så, din store bæst. Flyv tilbage, hvor du kommer fra. Ja, væk med dig. Forsvind så. Han kom tilbage. Du skal lade mine venner være i fred, hører du? Dr. Gulliver, de har enhændigt reddet min datter. Hvordan kan jeg takke dem her? Det må vist vente lidt. Skynd dig, Gulliver. General Snorkels her er på vej. Åh, nej. Åh,
bange for, at der ikke er noget at gøre, Folia. Der er noget, jeg kan gøre, og nu vil jeg gøre det. General Snorkel, i al den tid, jeg har været leder af de videnskabelige studier, har jeg aldrig brugt min position til at få min vilje før nu. Vent lige et øjeblik, Flim. Nej, du skal vente et øjeblik, Snorkel. Denne unge mand redde min datters liv, og jeg tillader ikke, at nogen gør ham noget. Nu kræver jeg, at han får audiens hos kongen, eller siger jeg op, og så kan du stå til ansvar over for hans højhed. Nu vel, du får din vilje, Flim. Men hvis den her kæmpe viser sig at være en trussel, bliver du smidt i det dybeste fangehul i kongeriget? Det er en risiko, jeg godt tør løbe. Flim! Åh, Flim, kæreste, du var så modig, så magtfuld, så fantastisk. Jeg er så stolt af dig, far. Hold op. Og de har bare været en venlig kæmpe, ellers får jeg en masse problemer på halsen, Dr. Gulliver. Jeg tror, at det her er begyndelsen på et vidunderligt venskab. Jeg håber, du har en kæmpe evne til at se ind i fremtiden.